gjorde du ikke det der? Hvad mener du? Ikke noget. Gustav. Hvad laver du? Jamen, det bliver bare for meget. Jamen, vi er jo skabt for hinanden. Vi skal være sammen hele livet. Ej, prøv at høre, vi har kun været kærester i 2 uger. Det kan da også være lige mig. Jeg har heller ikke brug for dig, og jeg har heller ikke brug for Gud. Fint. Jeg gider faktisk ikke at holde i hånden længere. Hvorfor? Hvad har jeg gjort? Jeg så godt, hvad du gjorde. Du kiggede på hende. Vi er bare gode venner. Det er ikke okay. Du kan kun elske mig. Jeg elsker også kun dig. Jeg har snøret med Gustav. Jeg er stadig forlovet. Men Katarina behøver ikke vide noget. Okay, du har ret. Nu kan vi være sammen for evigt. Nej, hvad har jeg gjort? Mit livs kærlighed, det er væk for evigt. Det kan simpelthen være løgn. Hun skal ikke tro, hun er noget. Men jeg savner hende alligevel. Jeg bliver nødt til at finde sammen med hende igen. Jeg tror, jeg går til præsten. Præst, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg har svigtet min elskede. Jeg har sat mig højere end Gud. Der er kun en ting, der kan frelse dig, og det er evig tjeneste i kirken. Du skal være munk. Tak. Jeg har forrådt min elskede. Jeg kan ikke undgå det gode. Frels mig. Ja, du bliver nødt til at tilbede dit liv til kirken. Jeg skal nok.